Hej så igen alle sammen, og velkommen til Hitman Blood Money. Og jeg kan ikke engang huske, hvad er den næste mission? Vi er stadig ved bladet igen. Fordi, hvorfor lave om på noget, som vi er vant til? Der er ikke nogen interessant igen. Det kan være, der er en, som jeg var ikke op der. Save. Continue. Thank you. Thank you very much. Getting a clearer picture? You had an agent on the inside. And 47 killed him? We've got it on videotape. The incident put us back on 47. Hvordan det? Jeg tog den. Which eventually led to his destruction. You actually caught him? We didn't just catch your urban legend. We killed him. I assume you can prove this. I intend to give you incontrovertible evidence. But how? There was a bit player for the mob in a certain witness protection program. He was protected 24/7 by some of the most dedicated professionals we had. 47 came for him anyway. And you killed him? Bring out the car. Wait a second, Jack. Come on. You can't just leave me hanging. Bring the folder. We'll talk on the way. The way where? To your proof. Yes. Jeg vil gætte på, det er snibbanen, hvor der er en gammel mand og en røvhul af en søn, hvis jeg husker rigtigt. Nej, det er min yndlingsbane. Okay. Det er fint, jeg brokker mig ikke. Okay, den kan jeg jo. 99% klar uden våben. Jeg er 99% sikker på det. Åh, ja. Så om det går kludder mudder i det hele, det ved jeg ikke. Der er 1% der i min tankegang, men det er nok større i virkeligheden. Okay. Okay, lad os se. Først så skal vi hen og have fat i donuts. Først så venter vi faktisk til ham, der han har vendt om, så vi kan proppe sovemiddel i. Okay. For alle ved jo, at betjente, FBI-agenter og CIA, de elsker donuts. Åh, ja, dårlig rygte. Nej. Nej, der. Sådan. Jeg er en sprintler. Jeg prøver i hvert fald. Så skal vi bare vente indtil de begynder at falde i søvn. Jeg håber det var sovemiddel jeg brugte. Ja, det er lige meget. Jeg finder nok ud af det. Oban. Mange tak. Jeg skal have videobånd. Mange tak kammerater. Og jeg må lige låne jeres tøj. Ja. Det er bare, det er meget vigtigt. Det er slet ikke awkward på nogen måder. Okay, okay, der, damen kan man klare på to måder. Man kan enten sætte ild til hende, eller vente til, at hun kommer hen til springvandet, så man kan forgifte hende. Det er altid den sidste, jeg plejer at tage. Lad være med grin af mig. Jeg vil have fortælle noget vigtigt her. Det synes jeg i hvert fald. Sådan en klovn. Bogstaveligt talt.
Lad os se, hvor er hun indtaget? Når man snakker om solen. Hun er slet ikke fuld på nogen måde. Det er bare meget normalt at gå sådan der. Da-da-da-da-da. Der er en dør. Okay. Men vi skal nok herop først. Hvad så, kammerat? Går vi herind? Og så venter vi bare her. Åh, det var ikke meningen sådan der, men er han på vej op? Nej, han kigger stadig fjernsyn. Kom nu, kammerat. Yes. Jeg tror, han er ved at bevæge sig nu, ja. Jeg ved ikke, hvorfor han lige kigger på ham, den blå der. Er det ikke bare meget interessant der? Jo, han er på vej nu. Så vil han komme herop. Og så vil vi bare lige sige hej til ham med min lille fine snor her. Den mangler nemlig noget selskab, den snor. Den elsker at møde nye mennesker hver dag. Og så sigter han lige på en plante, fordi at den troede ham. Og så vil han gå videre. Fordi han er så mandig, at man næsten skød en plante. Alle kan jo ikke lide planter. Det gik ikke så godt. Kom her! Kom tilbage! Du skal ned! Kom her! Kom her! Ja, okay. Det var 1%, hvor det gik galt. Ah, løv! Løv! Jeg kan ikke klare det! Nej! Slow motion! Men den tager vi lige igen. Åh, ja. Det kunne have gået meget bedre. Okay, kom nu. Restart. Jeg gider næsten ikke vente hele dagen på det der. Nu er der sgu mørkt. Det må jeg sgu nok sige. Ja, det var bedre. Restart. Yes. Ja. 1%, hvor det gik galt. Sådan. Så må det kun godt næste gang, ikke? Det gik galt. Det er nok fordi, jeg tog snoren frem for tidligt. Nå, men lad os prøve at gøre det den her gang ordentligt. Åh, det er nemmere sagt end gjort. Foot, kom så, gå med dig. Det var godt. Ja, sprøjte. Sovsprøjte, godt. Jeg synes nemlig, de trænger til at sove lidt. De FBI-agenter. Det var ikke den, der ikke der. Hvad med den? Nu kan man slet ikke se, at der er nogen, der har været her. Godt. Bank på. Gå hen og lege spandler igen. Nej, nu skal jeg finde ud af det. Nej. Hallo? Det var da utroligt. Jeg kan være en modsat vej, men ikke den. Sådan. Jeg var en god sprintler. Han siger det garanteret forkert, men det er lige meget. Jeg tror, I ved, hvad jeg mener. Hvad laver I? Okay. jeg låner lige dit tøj, altså. Vil sige. Lige ved der. Skal være sammen på den måde der, så kan jeg lige så godt give jer ro, men jeg tager bare lige det, jeg har brug for. En telefon. Bare for at provokere ham, så ringer jeg til ham. Man kan nemlig også sniper ham, når han står der og tager telefonen.
Er du sikker? Er du sikker? Kig på mig. This is James. Hello. Who this? Åh, jeg kan godt lide at drille ham. Det var utroligt. Du er hurtig. Jeg kan ikke lide, at hun er så hurtig. Jeg troede lige, at jeg måske kunne komme hen og... Ja, få hende til at sove lidt. Han har snakket stadig i telefonen, selvom der ikke er nogen i telefonen. Du ved da godt, hvem det er. Der er ikke nogen. Du sidder bare der. Da-da-da. Nå, nu må vi videre. Og ham der virker bekendt. Jeg går bare igen. Ja, godt. Jeg kan godt mærke, når der er ikke nogen, der vil snakke med mig. Det kan jeg godt mærke. Der er hun. Er der herinde? Okay. Jeg går bare igen. Ja. Det er vel meget normalt. Ja, man kigger på mig, kloven. Så griner jeg mig. Så smækker jeg dig ind. Det er godt. Du er heldig. Hold øje med dig. kom nu, kammerat. Gider sgu ikke vente her hele dagen. What's up? Jeg holder bare øje med den her fine trappe. Er ikke det træ? Yes. Og jeg tror også, der er sten i den. Jeg ved det ikke. Han er gået. Okay. Hun der. Han der. Hun der. Han der. Hun er stadigvæk der. Jamen der er for fint der. Nogle af jer, gå! Okay, nu går de snart, dem der. Ah, for fint, hun går også. Hvis jeg er heldig, så kan jeg nå at komme hen til hende. Se, det er jo så lige der problem der. Hvem er vigtigst? Lad os bare klare ham her. Og så finder vi ud af noget med hende. Om vi så skal sætte ild til hende, så gør vi det. Jeg ved ikke, om det her det bliver en længere episode, eller om jeg skal klippe den op i flere dele. Jeg hader at vente. Sådan. Gider vi ikke dig mere, kammerat? Godt. Tag lige din lille pistol. Åh, kæft, den er stor. Yeah. Den kan ikke misforstås på nogen måder. Hej. Der er klovn igen. Han griner af mig. Han er fucking død. Hvad så, kammerat? Jo, hvordan går det? Ej, der har jeg ikke set længe. Nej. Sov. Så kommer ham der tilbage. Hvad laver han munden? Det er en fin halskæde, du har der. Mange tak. Da-da-da. Så går vi bare ud. Helt normalt. Der sker ikke noget her. Vi vil lige have vores tøj igen. Det I hygger jeg rigtig, det var gutter. Ja. Yeah. Da da da. Sådan. Det gik ikke sgu fremragende. Men det var min yndlingsmission.
Loading. Loading. Sådan, Silent Assassin. Det gjorde vi sgu da godt. På 6 minutter sidste gang. Men ja. Det gik da fremragende. For en gang skyld. Det er ikke så tit. Nå. Er der noget interessant her? Lad os lige se. Jeg kan lige så godt se den her gang. Jeg kan ikke se noget. Jeg har sgu heller ikke noget sjovt her i. Nå. Videre. Saver vi. Yes. So you didn't get it. It was quite a blow. That witness possessed information about the Ortmeier files or their location. Ortmeier files? Dr. Ortmeier ran an underground cloning lab in Romania. We raided it as soon as we learned about it, but someone beat us to it. They'd ransacked the place, grabbed all the files, and killed everyone that worked there, even Ortmeier. But that was the least of our concerns. What do you mean? We did find some papers later. Enough to prove that Dr. Ortmeier created Mr. 47. No one else has successfully created a Class 1 human clone. Dr. Ortmeier literally wrote the book. And somebody stole it. Not just somebody. Where's the nurse? Whoa. Sorry. I don't like being dependent. Something as simple as lighting a damn cigar. It's just... I apologize. Could you... Of course. So, who stole the research? We found a surveillance tape. It clearly showed Mr. 47 killing the guards and snapping poor Dr. Ortmeier's neck. Hmm. So 47 wanted to build his own clones. More likely, he wanted to sell the research to the highest bidder. It lit a fire under everyone's asses. We threw everything we had at him. It's all there. Hello, 47. The American secretary... No, man, jeg tror så, jeg... Kan hun lige... Shush. Åbenbart ikke. Men jeg tror så, jeg afslutter for den her gang, og næste episode, det bliver åbenbart noget med nogle fugle. Interessant. Men jeg håber, I har nydt det, og hvis I har, så husk at trykke på tommel op, og hvis I vil følge min video, så husk at trykke på den fine gule knap. Og det var bare det. Ses næste gang, alle sammen. Og farvel.